Velkommen til den sidste vlog af EM-serien. Den her, der kommer vi til at se de forskellige løft, og så kommer jeg sammen til at fortælle sådan strategien, hvad vi havde bagved, både indtil og så også undervejs, som er nødt til at justere, hvad gik og hvad ikke gik, og hvad egentlig gik rigtig godt. Så hæng i. Nå, lad os gå i gang med serien. Se, det der skete sådan ved squatten, det er sådan, vi valgte egentlig at køre sådan rimelig sikkert åbner. Det er sådan, at i træning, der lavede jeg, prøvede vi egentlig at teste en 220'er, om det gav mening. Men det var lidt tungere, så det vi egentlig gjorde, det var, at vi satte den 5 kilo ned. Så 215 var egentlig en rimelig sikker åbner, fordi også i forhold til dybde. Jeg synes sådan, at det har været sådan lidt presset i træning, men det er så sjovt til stævne. Så fungerede det vanvittigt godt, så noget af det, der kørte allerbedst, og sådan lidt ironisk, det var egentlig det, jeg troede egentlig måske ville være et kæmpe problem for mig at ikke få nogen hvide lys. Det var squatten. Anden forsøg, kører vi en 230, det var sådan en rimelig stor spring, men for at kunne se, hvor end range var, og den blev så noget tungere end jeg ved ikke, så forventet, men hvis der var blevet tungt, jeg skulle kæmpe på, men stadigvæk kunne lave en god dybde og teknisk kunne udføre og blive ved med at skubbe igennem. Det er sådan en dansk rekord er 232,5, så det vi vælger på i den næste, det er, at vi går efter rekordforsøg, det vil sige 235, fordi der er 15 kilo højere op til medalje, og det er sgu lidt urealistisk lige nu, i forhold til især fordi min lavere kropsvægt. Som I kan se, lige nu i hvert fald, så squatten begynder at bevæge sig bedre tilbage, men det var også noget af en grinder. Kommentatoren troede sgu heller ikke, at jeg ville få mere end 2,5, men det blev super godt løft. Jeg var vanvittigt godt tilfreds med den omstændighederne, og det kun var hvide lys, og dybden har været der hele vejen igennem. Det var sgu vanvittigt, det havde jeg sgu ikke regnet med. Og sær efter sygdom og det der med at kæmpe tilbage med kropsvægten, der kan squatten være påvirket. Så kom vi til bænken. Det var sgu lidt en anden historie at starte med. Super godt pres til at starte med, men bænken har været meget svingende. Så jeg kommer ud den første, så er jeg sådan lidt, så kan jeg bare se, at der er de her røde lamper, og så er jeg sådan lidt, så trykker jeg røven op, og det her det er faktisk det første bænk, jeg har fået underkendt i mit liv på grund af røven. Nå, anden forsøg går vi ind, så har vi fokus på at sætte bænken, og så egentlig bare trykke røven i sædet i stedet for, og det gør så 125 nemt. Det er som bænken har været vanvittigt svingende på grund af mine skuldre, men det virker mega nemt, så vi går til 132,5, som egentlig burde være det rigtige løft. Men det er bare lidt ligesom om, at jeg ved godt, når jeg trykker ind mod en væg, så lige pludselig så er der bare ikke noget at kan bevæge sig, og det der bare sker, det er, at jeg kan bare ikke få vægten op. Det er sådan også, albuerne flader meget ud, så de skyder, og det har været noget, jeg skulle arbejde med som sindssyg, efter jeg havde den der skulderskade i december, så det er vanvittigt svingende. Dødløft åbner vi rimelig nemt. 230 bevæger sig vanvittigt godt. Der er ikke så meget at sige til den. Det var en sikker åbner, det var der, den egentlig skulle være, for at sætte totalen og det. Så næste forsøg, så hopper vi, jeg mener det er 15 kilo igen, ja. Og det bliver også, det er sådan egentlig et okay andet forsøg, men bliver sådan lidt tung. I kan godt se langsomt under knæet, jeg begynder at ryste lidt. Det der er sådan lidt forhistorien til den sidste, når jeg kommer ind, og vi skal tage 257,5, og nogen tænker, hvorfor tager du den, når den er så presset? Men det er fordi egentlig, for det første dansk rekord, det havde ikke rigtig gjort noget placeringsmæssigt, så jeg røget op på den 8. totalt sted for 9. Så i forhold til at kunne lave total PR og alle de ting, så gav det god mening at egentlig skubbe den, og energien skulle være der. Det der bare, man lige glemmer i forhistorien her, det er, der er nogle andre ting, der sker. Efter sådan under dødløft og bænken og det her ting, så går jeg ud til USA, så siger jeg egentlig, at jeg skal ud og have noget at spise. Altså det der sker, det er, så går jeg egentlig bare ind igen. Jeg ved sgu ikke egentlig hvorfor. Det var også åndssvagt, fordi så får jeg ikke det her mad. Super dumt egentlig. Og så går jeg ind, og så tager jeg egentlig noget koffein, og så tager jeg en proteinbar, og det er bare ikke nok. Så det der egentlig sker til sidst i dødløften, det er, at jeg bare flader ud. Så der er sgu noget læring herfra, og man kan sige, i forhold til bænken også, det er, at resultatet kommer rigtig meget af, hvad jeg gør i træning. Træning er der nogle ting, som at jeg havde med at skyde hoften lidt op, når jeg bænkede, og haft meget med skulderposition arbejde. Det kunne man også se i konkurrence. Det taler lidt for sig selv, og det er også derfor, der sker det på det første løft, som jeg aldrig har prøvet før. Man kan sige, at dødløften, det er det der med, hvis man ikke har styr på kosten og energien til sidst, og du er presset i et stævne, fordi der er sådan bare konkurrenceniveauet er
altså det er bare dagen af det i forhold til det DM. Det kan man ikke sammenligne. Så er det, at så taber man måske nogle gange fokus, og så er der de små ting, man skal i orden med, ligesom at pakke mad, men også samtidig have fokus på det og køre rutinerne i ting, fordi søvn, morgenmad, alt det har været godt. Man kan også sige måske, at løftet bare ikke havde været der på dagen. Der er også sådan, at 2-3 uger inden det her stævne, der misser jeg også et dødløft. Og så kan man sige, begynder det sådan, og det var sådan teknisk, men er det så en selvtillidsting? Det ved jeg ikke, men der er bare flere ting, der spiller ind her. Men ellers var det vanvittigt fedt stævne, og jeg synes, det var super fedt. Jeg er glad for, at I kunne følge med på loggen derude for jer, der synes, det var spændende. Og så det næste er faktisk DM om, jeg tror det er 6 uger nu her, så jeg er fuld på med at køre stille opkøring, køre nye blogstrukturer, så jeg tænker, jeg vil lave noget video af det, og så vil jeg sige tak for nu, og kan I have det rigtig godt derude.